Velkommen til Radio Kedelige. Mit navn er Mikkel Petav. Klokken har nu rundet 03.43, og vi skal i gang med dagens spændende fysigemne. Med mig i dag har jeg elingeniør Mathias Åen Jacobsen. Og Mathias, hvad er det du lærer os i dag? Det som jeg vil forklare i dag er grundprincipperne i ellære. Jeg vil prøve at forklare forskellige begreber inden for ellære, som er strøm, spænding, modstand, effekt osv. Og hvad kan du så fortælle os om disse super spændende ting, Mathias? Jo, hvis vi starter fra en ende af, så vil jeg definere nogle forskellige begreber. Vi starter med strøm. Symbolet for strøm er I, og enheden er ampere. Det kan defineres som den mængde af elektroner, som forbipasserer et bestemt punkt i en ledning per tidsenhed. Så, hvis jeg lige skal oversætte det til noget, vi kan forstå, så vil det så sige, at strøm, det er den mængde af vand, der løber i en vandslange forbi et bestemt punkt per tidsenhed. Ja, og nu vil jeg så gerne gå videre til det næste punkt, som er spænding. Spænding har symbolet U og enheden volt. Spænding det kan defineres som den energi, der presser strøm ud gennem vores ledning. Jeg afbryder lige kort sekund. Det vil så sige, hvis vi lige overfører til vores vandslange igen, så er det trykket på vores vand. Ja, det er korrekt. Og hvis du nu lige giver mig lov til at gå videre, så vil jeg gerne definere modstand. Modstand det har symbolet R og enheden ohm. Hvad modstand er, det giver ligesom lidt sig selv. Men vi kan koble det sammen med Ohms første lov, som siger, spændingen er lig med modstanden gange med strømmen i en ledning. Det kan du vel forstå. Jo, men jeg skal jo nok lige overføre det til vores vandslange en gang til, for at vi helt forstår det. Så modstanden det er jo lidt, hvor tyk er vores vandslange, altså hvor hurtigt kan vandet komme igennem. Igen er du korrekt. Det sidste jeg vil definere er effekt. Effekt har symbolet P og bliver målt i watt. Effekten på en ledning er den varme, som ledningen afgiver per tidsenhed. Hvis vi skal sætte en formel på effekt, så kan man sige, at effekt er lig med spændingen gange strøm. Ja, og effekt, den kan jeg vist lidt fornemme på, at den behøver vi ikke rigtig overføre til vores vandslange. Men, Mathias Åen, er der andre spændende ting, du vil dele med os her i aften? Men så vil jeg gerne fortælle lidt om jævn og vekselspænding. Det lyder skidespændende. Hvad kan du fortælle os om det? Jamen, det er jo egentlig meget simpelt. Jævnspænding er strøm, som bevæger sig i samme retning, og vekselspænding er strøm, som skifter retning hele tiden. Hvor mange gange vekselspænding skifter retning i løbet af et sekund, kan man se ved at kigge på, hvor mange hertz som strømmen er på. For eksempel er stikkontakterne i Danmark på 60 hertz, hvilket vil sige, at strømmen skifter retning 60 gange per sekund. Jo, det lyder egentlig skidespændende, og jeg er sikker på, at der er mange lyttere, der er interesseret i at høre meget mere om jævn og vekselspænding. Men jeg er desværre nødt til at stoppe dig her. Tak fordi du gad ind og kom ind her på Radio Kedelige og gennemgå dagens fysigemne. Men inden vi stopper, så skal vi lige have dagens joke. Kvinderettigheder.